Hej, det her er mit tredje våben, AK-47. Så vil vi vise jer lidt om den. Der lader man, og her tager man magasinet ud. Her tager man magasinet ud. Det er nogle gange lidt svært for den, der ikke ved så godt om det igen. Ja, og så her er magasinet. Så dem, der skal have den ind, de skal sådan tage den ind. Sæt først den der ende ind. Den min finger er på. Så tager man først den ind, så presser man ind og bare venter til den siger klik. Så hold lige. Venter til den siger klik, sådan her. Sådan der. Så sætter den klik. Og her så låser man den. Det er han glemt at sige til nogle af hans andre våben. Ja. Jeg kan lige tage den frem, så kan jeg også se, hvordan man låser det. Så tager man den her op. Så er den låst. Og så den anden. Det gør man sådan set det samme. Lige der. Okay, det er din pistol, jeg kan. Det gør man faktisk der. Og så gør man faktisk ved jeg en engang selv. Okay, det kan vi ikke vise. Jeg tror ikke man kan låse den her. Men en eller anden sted kan man nok. Ja. Men jeg kan bare ikke helt vide hvor det skal være hen. Men det var så alt om AK-47. Men en sidste ting. Det er. Må jeg gøre det? Ja. Det er her. Man lader. Og så kan man så skyde. Den er låst. Og sådan lyder det, når den skyder uden kugler. Og man kan også købe kugler til den. Det var alt om AK-47. Hej.